Hej alle sammen og velkommen til denne her Linux server video tutorial. I denne video tutorial skal vi se hvordan vi kan installere en Linux server udgave version 11.04. Det som I skal gøre, det er at I skal komme jeres CD i jeres server I gerne vil installere styresystemet på. Og så bliver I introduceret for den her side, hvor I skal vælge jeres installationssprog. Og jeg vil gerne have min på dansk, så det er den jeg vælger. På den næste side, der får jeg muligheden for at gå i gang med installationen, som er den øverste, og den vælger jeg. På den næste side her, der kommer der en lille advarsel. Advarslen siger, at det sprog, som jeg har valgt, ikke er komplet til installationen, og spørger, om jeg gerne vil fortsætte med det valgte installationssprog. Det vil jeg gerne, så jeg trykker ja. På den næste side skal jeg vælge mit opholdssted. Mit opholdssted, det er Danmark, så derfor vælger jeg den. På den her side spørger den, om den skal autodetektere mit keyboard. Da jeg har dårlige erfaringer med den her funktion, så vælger jeg, at det skal den ikke gøre og trykker nej. Den giver mig sådan muligheden for manuelt at vælge, hvilken keyboardtype jeg har. Og jeg har et dansk keyboard, så jeg vælger Danmark. Og jeg vælger Danmark igen. Sådan der. Da vi nu er nået igennem den første proces, og vi har fundet vores netværk igennem vores DHCP, så skal vi nu give vores system et værtsnavn. Og vores værtsnavn, det er det, som der identificerer vores system ude på netværket, så derfor synes jeg selv, det er en god idé at vælge et sigende navn. Jeg vælger, at mit værtsnavn skal være webserver.html, da jeg synes, det er godt for mit servervalg. Trykker fortsat. Opsætning af ur, der spørger den bare, hvilken tidszone vi er. Og da tidszonen er rigtig nok, så trykker jeg ja til den. Vi skal nu vælge, hvordan vi vil partitionere vores harddiske. Jeg vælger bare at benytte en hel disk, da jeg ikke har behov for at sætte LVM eller krypteret LVM op. Trykker enter. Jeg spørger nu, hvilken disk jeg gerne vil partitionere, og jeg har kun én, så det er den, jeg vælger. Den spørger så, om jeg er sikker på, at jeg gerne vil skrive ændringerne til disken, og ja, det er, så jeg trykker ja. Vi er nu nået til det punkt, hvor vi skal sætte vores brugernavn og adgangskode op. Og det første, vi skal gøre med vores brugerkonto, det er, at vi skal oprette den med et sigende navn. Hvorfor det skal være et sigende navn, det kommer jeg også ind på senere i slutningen af denne video. Men det, jeg simpelthen vælger at gøre, det er, at jeg vælger at sige, at min brugerkonto skal hedde webserver og HTML. Og trykker fortsat. Jeg skal nu vælge at sætte en bruger op på min brugerkonto. Jeg vælger bare at skrive mit rigtige navn. Trykker fortsat. Skal give min brugerkonto en adgangskode, og det bliver det superhemmelige kodeord. Og jeg skal bekræfte mit kodeord. Den spørger her, om den skal kryptere mit hjemmekatalog. Da jeg ikke finder det nødvendigt for vores installation, vælger jeg at trykke nej til denne. Hvis du har en HTTP-proxy, kan du vælge at skrive dine indstillinger ind her. Hvis du ikke har en HTTP-proxy, så kan du lade feltet være tomt og trykke videre. Under vores installation af vores styresystem, der bliver vi spurgt om, at systemet skal have tilladelse til automatisk at opdatere sig selv med sikkerhedsopdateringer.
Da dette er en beta, og det generelt ikke er en god idé at smække de nyeste opdateringer på hvilket som helst serversystem, før de er gennemtestet, så vælger vi, at vores system ikke skal have lov til det her. Vi er nu nået til vores valg af programmer. De eneste programmer, som vi er interesseret i vores installation, det er den, der hedder OpenSSH Server, da den gør os i stand til at kunne komme i kontakt med vores server fra en anden computer. Så vi vælger den ved at trykke Space, trykker Tab for at komme ned på Fortsæt og trykker Enter. Vi er nu nået til det punkt, hvor vi skal sætte Grub op. Da det eneste operativsystem på denne computer er en Linux serverudgave, så vælger vi, at Grub skal installeres på opstartssporet. Hvis du har mere end to operativsystemer på din computer, så kan det være en dårlig idé at vælge at installere Grub på opstartssporet, hvis du fx har en Linux og en Windows, da du så kan komme ud for, at du ikke kan boot op på din Windows-udgave. Så vi vælger at trykke ja til denne her. Vi er nu nået til slutfasen af vores installation, og vi bliver bedt om at fjerne CD-ROM'en fra vores CD-ROM-drev. Efter du har gjort det, kan du trykke Enter for at fortsætte, og systemet vil nu genstarte og boot op for første gang. Vores system har nu bootet op for første gang. Og kan I huske tidligere, hvor vi satte vores brugerkonti op? Der skrev jeg, at min brugerkonti den skulle hedde webserver.html. Og det er det, vi kan se her. Og hvis jeg nu prøver at logge ind på mit system. Prøv lige igen. Sådan der. Og sådan der. Så kan I se lige her, at min brugerkonti stadig hedder webserver.html. Grunden til, at jeg synes, at det er vigtigt, at man bruger et sigende navn, det er, at hvis man har mange forskellige server, så kan man hurtigt finde ud af, hvilken server det er, man er logget på, bare ved hjælp af det her navn her. Hvis du har flere forskellige server, kunne du fx kalde din første server webserver.html, webserver MySQL, webserver ASP, osv. osv. Det er ikke noget, man skal gøre, jeg synes bare, det er en god idé. Da vi nu er færdige med vores installation af vores server, så er vi ved at være slutningen af den her video. Mit navn hedder Christian Ambæk, og jeg håber, at denne video har været informationsrig for dig.